Kære alle, tak for jeres flotte fremmøde. Det varmer mit hjerte at se så mange engagerede mennesker, der er samlet her på et sted. Vi er samlet her i dag for at fejre en lysere fremtid. Lyset ligger forud. Friheden er fremtiden. Friheden er vores. Jeg er klar til at kæmpe for min frihed. Vil I kæmpe jeres? Er I med mig? Vi kvinder er ej mindre værd. Vi vil på arbejdsmarkedet. Vi vil vise jer, at vi kan det samme og mere end jer mænd. Vi har viljen, styrken, modet. Og vi giver først op, når vi har opnået, hvad vi ønsker. Frihed, ligestilling og frie valg. Stop drømmene og se virkeligheden i øjnene. Vær virkelighedsnær og vær samfundskritisk. Vi lever i en verden, hvor vi hele tiden skal tage stilling til, hvad der sker, og forholde os til mange ting. Men vi skal holde fast i os selv, og vi skal finde ud af, hvor vi står. Vi er ikke en del af det, men det kan vi blive. Lad ikke fortiden spænde ben for fremtiden. Lad nutiden bane vejen for fremtidige generationer. Dette er det første spadestik til noget nyt. Lad vores børnebørn se os som helte. Men vi er ikke egoister. Vi er humanister. Kvinderettigheder er menneskerettigheder. Vi ønsker rettigheder for fjolser, børn, fattige og som elsker samme køn. Men vi kan ikke gøre dette alene. Lad os stå sammen. Kvinder, mænd, børn, folket. Lad os kæmpe for det, som vi tror på. Rettigheder. Tak alle sammen.